På tilbudet Blomsterbakken, afdeling Hampen. Du taler med Bente, forledes kan jeg hjælpe dig? Непрочные дела кайшна. Я непрочные дела кайшна. Дела рожки, ты сам компонист. Как с ней сай? Луэдэ. De skide telefonsælger. Hej, Bente. Hej, Johnny. Har du set Bjarne? Nej, skulle jeg det? Ja, altså, jeg sendte ham herhen for 4 timer siden efter noget kakerpapir. Men han vendte aldrig tilbage. Nå, det var da mystisk. Men han har altså ikke været her. Bente? Ja, altså. Kan du tilgive mig for den lille episode fra julefrokosten sidste år? Lille episode? Kalder du det at stå og rave mig i skrædder imod min vilje på Jørgens kontor for en lille episode? Nej. Eller, jo, det gjorde jeg vist lige. Og kalder du det at bilde resten af bostedet ind, at jeg bad og tækkede dig om at skampåbe mig foran Torben, mens Tove filmede med sin Samsung Galaxy S21 Ultra for en lille episode? Altså, og kalder du seriøst det en lille episode, at du efterfølgende lagde lortet ud på diverse pornsites under dække af, at det var mig selv fra min egen profil under kaldenavnet Frøken Fuck 44? Jeg gætter på, at du ikke ubetinget takker ja til min ellers intenderende invitation og tilbud om en tur til et shampoo i solnedgangen ved Amfbakkerne. Fuldstændig korrekt, din pisbefængte lortenar! Johnny Syvfinger Delaney havde aldrig rigtig haft held med kvinderne. Faktisk havde han aldrig haft en kæreste. Han havde dog på et tidspunkt haft et platonisk forhold med en af garderobepigerne fra det lokale diskotek, Snothuset. Men det varede kun 4,5 timer. Johnny blev fyret med kort varsel, da trunden endnu ikke havde rundet de 14 år. Hvordan hun havde fået den chance kørt i stilling, kan kun guderne vide. At det var vist noget med en masse penge under bordet og en mundkur. Det er blevet tid til årets julebankospil på afdeling Hampen. Og traditionen tro, at det er Dennis, der har den betroede opgave at være opråber. Ja, vi skal i gang med det første spil. Og det er en række, og som altid så er der sidegevinster til sidemanden. Og vi starter med nummer 44. Og det var 44. Ja, banko. Nej, Tove. Du skal først råbe banko, når du har en række. Jamen, jeg har nummer 44 jo. Ja, og det er rigtig flot, men du skal have en hel række, før der er gevinst, okay? Det kunne I sgu da bare fortælle mig fra starten af, ikke? Tove, for fanden, kom nu ind i kampen, ikke? Yes, vi går videre til næste nummer, og næste nummer, det er 2 tykke damer. Er 88, ikke? Bliver det så. Du er utrolig for fanden. Den har jeg så heller ikke. Ja, vi skal lige have lidt ro, så vi alle sammen kan følge med, ikke? Det næste nummer, vi skal have nu, det bliver nummer 1. Og det var nummer 1. Fuck, det bliver man. Og det var heldigt. Der er stadig for meget uro derude. Som så ofte før, var der en del forvirring fra Toves side med hensyn til bankoreglerne. Men da de nåede til hele pladen fuld, var det Johnny, der var den heldige. Så blev det gamle Ole. Og du var gamle Ole. Nummer 95. Ja, banko. Jeg har banko. Ja, så er der banko på nummer 95, så det var hele pladen fuld. Og vi, nu har vi så ikke lige Bjarne i nærheden til at overrække præmien, så... Du der står der, vil du ikke lige tage den plastikpose, der ligger der? Det er hele pladen fuld, præmien. Ja, tak skal du have. Værsgo. Tillykke med det, Johnny. Ja, du må gerne åbne den. Tak. Hold da op, det var da en stor en. Jamen, så må jeg jo lige åbne den en gang.
Det var da en mærkelig præmie. Et hoved. I en faktapose. Følg med i morgen, når vi åbner mystikkens kalenderlåge nummer 8.